Mit navn er Mathias. Jeg er til daglig bibliotekar ved Aalborg Bibliotekerne, og jeg har været ude med sprogstartskasser i forbindelse med sprogsporet. Forskellen fra dengang, hvor det var projekt, til nu, er, at biblioteket er mere på sidelinjen, hvor vi behjælpelige med at lave kasserne, vi udvikler legene og meget, meget mere. Sprogstart er et tæt parløb mellem biblioteket og daginstitutionen. Biblioteket vi står for koordinering af kasser samt en instruktion til pædagogerne. Vi snakker sammen undervejs, og til sidst så kommer de faktisk ind på biblioteket og besøger os. Dagtilbuden de står så for den daglige drift, hvor de læser op og har nogle sprogleje undervejs. Da jeg kom ud med sprogstartskasserne, som indeholder 6 forskellige poser og en masse redskaber, så havde jeg 2 ting for øje. Det første var, at jeg ville afmystificere kassen. Det skal nemlig ikke være en byrde for pædagogerne at have den her kasse til at stå. De skal se det som et spændende redskab til sjov og leg og læring, og så derfor valgte jeg at tage en af poserne op og gennemgå, hvad den indeholdt. Det andet er ejerskab. Det er vigtigt, at pædagogerne de får et ejerskab over sprogstart. For hele optakten til sprogstart, der er det biblioteket, som koordinerer og udvælger lege og bøger. Men når sprogkassen den rammer institutionens gulv, så er det også vigtigt, at pædagogerne ved, at uden dem, så var der heller ikke noget sprogstart. Det, som jeg personligt og fagligt har fået af sprogstart, jamen det er, at jeg er blevet bedre til at imødekomme børnene, når de kommer ind på mit bibliotek. Jeg har fået et større mod til at snakke med børnene og læse højt for dem, både fordi at jeg ved, hvor meget glæde det giver, men også hvor meget de får med af sproget, når de vandrer fra biblioteket af igen.